58. 58. Dijelovi tijela. Kropsdele. Crtam muškarca. Jeg tegner en mand. Prvo glava. Først hovedet. Muškarac nosi šešir. Manden har hat på. Kosa se ne vidi. Håret kan man ikke se. Uši se također ne vide. Ørerne kan man heller ikke se. Leđa se također ne vide. Ryggen kan man heller ikke se. Crtam oči i usta. Jeg tegner øjnene og munden. Muškarac pleše i smije se. Manden danser og ler. Muškarac ima dug nos. Manden har en lang næse. On nosi štap u rukama. Han har en stok i hænderne. On nosi i šal oko vrata. Han har også et halsterklæde om halsen. Zima je i hladno je. Det er vinter, og det er koldt. Ruke su jake. Armene er kraftige. Noge su također jake. Benene er også kraftige. Muškarac je od snijega. Manden er af sne. On ne nosi hlače i kaput. Han har ingen bukser på og ingen frakke på. Ali muškarac se ne smrzava. Men manden fryser ikke. On je snjegović. Han er en snemand.